Vi har i Fødevareforbundet NNF indledt sonderinger med Dansk Metal i virkeligheden for at se, om der er baggrund for, at man kan fusionere de to forbund på sigt. Jamen, der er jo mange ting at vinde, men det, der er at vinde i første omgang, og det, som vi har fokus på, det er, at vi som fagforbund kommer til at stå fagligt stærkere. Det gælder faktisk lige fra vores A-kasse til vores overenskomstforhandlinger. Når vi forhandler overenskomst de sidste par gange, der har vi stort set ikke haft indflydelse på vores egen overenskomster, og derfor er vi blevet omfattet af et meldingsforslag. Der ser jeg nogle muligheder, som kunne gøre, at vi kommer til at stå stærkere ved overenskomstforhandlingerne. Vi er faktisk efter min opfattelse ikke i reelle forhandlinger, fordi at der er lavet forlig på de store områder, og på en god dag, når man taler med Dansk Industri, så kan man få det, de andre har fået. Men i den helt specielle situation, som vi har haft senest med Dansk Crown, jamen så har vi jo ikke engang fået det, de andre har fået. Og det er ikke en udvikling, vi kan holde til i lang tid. Dansk Metal er et stort forbund, og hvis man så lægger det sammen med vores forbund, så er vi et endnu større forbund. Og så kommer man i al almindelighed til at stå stærkere på arbejdsmarkedet, som en af parterne på arbejdsmarkedet. Og jeg har da et håb om, at vi også skal komme til at stå stærkere ved overenskomstforhandlingerne. Man skal jo ikke se bort fra, at Dansk Metals formand er formand for CE Industri, og på den måde også har en gennemslagskraft over for arbejdsgiverne i kraft af, at han er formand for CE Industri. Og det tror jeg faktisk, at en samlet forbund vil kunne gøre, vil få mere styrke af. Det er altid vigtigt, når man er i sådan en her position, hvor man skal diskutere fusioner med andre forbund, at der kommer så meget medlemsdemokrati ind som overhovedet muligt. Og derfor vil vi gøre rigtig meget for at komme ud og diskutere det her med vores medlemmer. Jeg har allerede, og Tage har allerede, altså forbundsformand Tage Arntoft, har jo allerede været rundt til en række medlemsmøder, eller tillidsmandsmøder, kan man vel sige det, rundt omkring i landet, hvor vi har præsenteret, hvad det er for nogle tanker, vi har haft i forbindelse med de sonderinger, vi har været. Og samlet set må jeg sige, selvfølgelig er der nogen, der er imod det, men der er også rigtig mange, der synes, det er en god idé, at vi fortsætter de her sonderinger, som nu går over i forhandlinger, fordi vi går over i fase 2. Og jeg har ikke en fornemmelse af, at vi har berøringsangst for at diskutere vores fremtid, og det synes jeg faktisk er meget positivt. Jeg tror, der er noget, vi kan lære hinanden. Jeg tror også, der er noget, Dansk Metal kan lære os. Det er jo to forskellige fagforeninger i dag, som har en forskellig, sådan, i hvert fald på nogle områder, forskellige opbygninger. Vi har hele den organisation med netværk og følgegrupper og hovedbestyrelse. Dansk Metal har en anden opbygning med en hovedbestyrelse og et forretningsudvalg og deres kongresser, så jeg tror, at vi kan nok lære lidt af hinanden, som der gør, at vi samlet kommer ud stærkere på den anden ende, hvis det her det bliver til noget. Er der nogen, der er stolte af deres fag, så er det bestemt også Dansk Metal, og alle dem, der er medlemmer af Metal. De er lige så stolte af deres faglige organisation, som vi er vores. Så, og vi har jo ingen intentioner om at svække dem. Og der er heller ikke nogen intention om, at vi skal blive svækket som fødevarearbejder. Så nej, jeg tror bestemt ikke, der vil være tale om, at der er nogen af grupperne, der bliver svækket overhovedet. Fordi vores områder betyder så meget og fylder så meget i den ganske almindelige samfund. Altså, det er vores folk, der producerer alt det mad, at folk de spiser i Danmark stort set. Og derfor vil det også fortsat komme til at fylde rigtig meget.